Sikke et fint landskab. Der er noget græs og noget træer, noget sten og noget intro. Okay. Hej YouTube. Hej. Hey, hvor er I? Jeg hedder Mine efter Diamond. Jeg kan godt se dig, jeg kan godt se dig. Ja, for se. Nej, den gik videre. Okay, så kan jeg den der Mine, som jeg har lavet. Husk, jeg har lavet den lige. Så pas på. Det er lidt for mig, det der. Jeg fandt Diamond. Woohoo! Bruger du dit Nodus, eller hvad? Nej. Undskyld. Hey. Og jeg har ikke engang noget. Jeg har lige slået det. Jeg har lige slettet det, bare så jeg ved. Okay, men hvor er du? Jeg hedder Mine. Du kan tilbage. Okay, jeg skal også tage tilbage, og hvad er det? Seje, jeg tror bare det er det. Ja, jeg har tilbud. Seje Rambo. Ja, jeg kunne også skrive seje. Rambo lavede det. Og altså ikke tilbage til mig. Er det ikke dig, der er seje, Niklas? Jo, sådan. Jeg elsker at spise hotdogs. Hey, Og vi har sindssygt. Der er for ham Kasper P. A.P. gik ned. Og så ved jeg at lade en diamond skål og en diamond pickaxe. Pilso. ja. Okay, jeg samler alle stenene op. Din inventory er fyldt. Min hundevalg er kommet. Din hundevalg? Ja, en skelet. Okay, vi har 30 diamonds. Super. Og jeg har 2, det er 32. Hallo, okay, lægger vi med i kisten eller sådan noget? Hey, kan man ikke lave en... Kan man lave private skilte? Nej. Ej, hvad nede? Vi kan bare claim, hvis jeg må blive moderator. Ja, skal også stå F mellemrum. Power. Power. Jeg kigger bare lige min power, den er på 3. Okay, skal også stå F mellemrum mode, mellemrum seje. Niklas. Okay, nej, jeg skal også stå F mellemrum mode. Hvad er det nu, du hedder? Nikon. Seje. Smith. Prøv lige at skrive noget i chatten. Skriv ha eller sådan noget. Eller ho. Det er lige meget, bare skriv et eller andet. Ho. Aha. Okay. Nick, sådan. Okay, nu er du mode. Okay, tak. Og jeg gør også lige dig mode, Benjamin. Så nu er du også mode. Okay. Har du hørt bedstefar kan synge en sang? Nej, det gider vi ikke høre på. Hej med dig, jeg hedder Kai. Det var det, vi sagde. Jeg gider ikke at høre på det. Hallo, kommer I ikke op og begynder at claim? Lige om lidt. Jeg har minus 8. Nå, jeg har plus 3. Det er derfor, jeg ikke må dø. Og vi har 37 diamonds. Jeg kan se en. Er det min mor? Nej, han er oppe på overfladen. Hvorhen? Vi vender tilbage, YouTube.